Ja, altså, jeg havde glædet mig til at prøve det her Wim Hof, og jeg snakker meget om det hernede inden i dag, og jeg ved også, der er rigtig, rigtig mange af de andre, der rigtig godt kunne tænke sig det. Wim Hof-metoden, så der er lidt mere mellem himmel og jord. Jeg har kul. Jeg har angst. Ja. Og så har jeg brugt vinterbadning til at prøve at lære at styre det. Ja. Og min erfaring har så været, at hvis jeg går i vandet og trækker vejret herop, så bliver min angst værre. Ja. Men hvis jeg kan komme ned og sidde helt stille og trække vejret hernede, så kan jeg bedre styre krop, det. Men din krop hjælper dig ikke på nogen måde. Mit alarmsystem kører det er klart. Ja. Hele tiden. Ikke? Jo. Så det var min motivation. Jamen det tager det personligt. Der, så det. Jeg har vinterbadet i 3 år. Og det gjorde jeg, fordi jeg har altid, eller i mange år, haft angst. Og så, da jeg første gang var i vandet hernede for 3 år siden, opdagede jeg, at jeg kunne overhovedet ikke styre mit åndedræt. Og jeg fik hyperventilering af det. Ligesom før, men opmærksomheden indad. Find den rigtige stilling for dig. Bevæg dig lidt rundt. Eksperimenter med det. Vær et lille barn igen. Også den nysgerrighed og den opmærksomhed, du giver din krop. Lad det være dig selv som 5-årig. Stopper og dvæler ved noget, som ser interessant ud, som føles interessant, som mærkes. Vær nysgerrig. Giv din krop denne her tid. Når I har brug for at trække vejret, så trækker I bare vejret. Så giver jeg en tid. Men indtil da, så bare lig og nyd. Jeg kan godt give jer tider, så I har en idé. 1 minut. Husk, det er ikke nogen konkurrence. 1 minut og 10 sekunder. Husk at trække vejret helt ind. Hold og skub det op i hovedet. I hvert fald bare hold, det er det vigtigste. Min krop blev ekstremt afslappet. Jeg begyndte jo også at gabe rigtig, rigtig meget. Så når man har angst, så ens åndedræt vil jo rigtig, rigtig gerne helt op. Og så til sidst, så kan man ikke styre det. Men de her øvelser gjorde for mig, at jeg kom helt ned i maven. Og min krop slappede fuldstændig af. Så det hjalp mig rigtig, rigtig meget. Og jeg havde større overskud til at gå i vand. Jeg har fundet ud af, hvor meget man kan flytte og trække vejret rigtigt, når man gerne vil være i koldt vand. Og hvor meget længere man kan være i det, og hvor meget større oplevelsen bliver af det. Så det har været helt fantastisk. Det er mærkeligt også. Og alt over 1,5 minut, det er, fordi du skal bruge til noget, hvis du skal træne til at... Jeg har fået meget opmærksomhed på min vejrstrækning, og faktisk lært, at jeg kan være længere i vandet. Jeg er virkelig imponeret over at få de følelser. Altså, er det noget, du kan anbefale til andre? Ja, i den grad. Mm. Hvis du selv starter. Og jeg vil også selv melde mig på igen. Det synes jeg har været mega fedt. Og lidt af at springe en grænse, ikke? At hoppe i et isbad herover. Men tænker, det kan man ikke. Og så gør man det, og det er en super fed følelse bagefter. Det kan man godt. Selvfølgelig kan man det. Man skal bare lige gøre noget heroppe, ikke? Hakka yaka, hakka yaka, hu, ha, hakka yaka.